Velkommen til Børnepartiet. Og værsgo. Klar? Ja. Velkommen til, Johanne Schmidt Nielsen. Du er formand, eller forkvinde. Vi har ikke nogen formand, faktisk. Det er rigtigt. Vil du ikke have et stykke mad? Det kommer virkelig an på, hvad det er for noget mad. Det er lækker makralmad eller tomatmad. Mm. Så du tager makral. Jeg tager makrel. Ja. Men den har altså ikke ligget der så længe. Nej. Siden i går eller sådan, tror jeg. Hvor lækkert. Johanne, vi har et børneparti. Ja. Og vi vil gerne, altså vi vil godt have noget opmærksomhed. Har du en god idé til, hvad vi skal? Prøv her, jeg tror altså også bare, hvis der stod børn. Ja, ja. Rigtige børn. Ja, rigtige børn. Ja. Det er rigtige børn, rigtige der er med børn. Ja. Foran, inden for Christiansborg, så vil politikeren blive nødt til at tale med dem. Fordi at alle politikere, især hvis der var et kamera. Ja. Fordi politikeren på Christiansborg ville fremstå mega usympatiske, hvis de ikke gad snakke med børnene. Så jeg skal skrue børnene, og så skal jeg komme. Ja. Altså, jeg går med dem ind. Ja, ja, du skal gemme dig bagved. Det er det, jeg skal. Ja, hvad med, altså, fordi kunne vi ikke få nogle af dine følger? Kunne vi ikke tage en selfie, og så kunne du lægge det op, og så kunne du sige, støt børnepartiet? Jo, det gør jeg godt. Kan vi gøre det nu? Ja, det kan vi nu godt. Du har lovet. Men jeg vil da have nogle børn med. Nej, det er mig, der styrer jo. Og så ligger du derop, og så siger du støt børnepartiet. Er det en aftale? Hvad? Altså, bare mig. Med et link? Ja. Jo, nej, jeg har ikke lavet nogen Facebook. Der skal der være noget, jeg skal linke til. Jeg så, kan link, ikke... så link til min Facebook. Er du klar? Ej, jeg overgår simpelthen ikke. Men... Sådan. Godt. Perfekt. Ja, det er sådan lidt selvoptaget på sådan en lidt klat måde, ikke? Nå. Det er der.